Ja, okay. Tis lige på lidt på det, ikke også? Lad tis lidt med mig, ikke også? Tis. Be on me. Okay, we're gonna take this because it's 4 out of 26 of second half. Nah. I'm a terrorist. Oh, fuck this guy. Fuck no! Jamen, Youngblood. fuck you. Gå op og dræber der bag. Nu går jeg ud igen, og så dræber der bag. Jeg kommer også ud af din køber, og jeg plaster. Er det mit? Så gør det for helvede. Så er det nok for først. Lucifer! Så nu nok jeg lige. Jeg nok dem lige alle sammen. Lucifer, han kan vi nemt nok. Nå ja. Jeg har nakket dig et par gange nu. Kom så ind. Lucifer har godt meget HP. Hvem er det, der skal? Nej. Hvem er det, vi snakker med? Jo, det koster penge, hvis vi er 3. Jeg mener, der er en. Lucifer, hvor er du? Hvor er du? Ej, nej, hedder det. Headshot, fucker. Nå.